det kan jo være rigtig svært for udenlandske forældre at kunne acceptere, at børnene har seksuel undervisning i skole, folkeskolen og sådan noget, skole i det hele taget. Og der er jo selvfølgelig nogle af tingene, det vil være jo meget sundt og godt for børnene at kunne lære. Men så er der jo også nogle andre ting, som det vil være totalt umuligt for en udenlandsk far at kunne acceptere. Det gør for eksempel, når man skal sidde og rulle en kondom rundt på en plastikdukke eller et eller andet. Eller de viser nogle virkelig billeder af kunstdage eller sådan noget. Vi er i et land, hvor man har seksuel undervisning. Og det skal han bare acceptere. Og sige, okay, nu får de fortalt det sammen med deres venner. Så forstår de det nok meget bedre. Tager det mere seriøst. Og så spørger om, hvad det er, de har lært. De fleste fædre, de ved ikke, hvad der bliver snakket om. Så det er det, der gør dem nervøse, at de ikke ved noget om det. Det, der kan være svært for en far med hensyn til seksualitet i skolerne her, vi er ikke vant til det her. Det kan være rigtig svært at forestille sig, at nu skal min datter eller min søn få en seksuel undervisning i skolen, der hvor jeg ikke er. Det er hele tiden usikkert, og det er, det er noget, man ikke snakker om derhjemmefra. Det kan være svært at forestille sig, hvordan den undervisning vil foregå, om hvad er det, de lærer, hvad er det for nogle ting, de vil få lære dagen. Er det gode ting? Er det noget, der passer mig og min religion, eller er det ikke? Der er ikke noget seksualundervisning dernede. Pigen hun går lige 5-10 minutter, hvor moren forklarer, hvad der kommer til at ske af bryllupsnatten. Faren han, det samme med drengen, og længere er den ikke. Og så finder de sig ud af rejsen. Det er det eneste, der foregår dernede. Så kommer de herhjemme, hvor de skal sidde og lære om alt muligt. En god far, altså i forhold til seksualundervisning, det han kan gøre, det er, at enten bare acceptere det, sige, sådan er det i Danmark, altså... Så kan du lære det i skolen, men vi snakker ikke om det derhjemme. Det, som en god far kan gøre, er at lære, hvordan man gør det her. Fordi hvis du har det svært med at undervise din søn, eller fortælle om seksualitet til din datter, hvis du har svært med det, så synes jeg, det er en god idé, fordi skolen vil gøre det for dig. Hvis vennerne fortæller dit år, er meget nemmere, end hvis du fortæller. Og det er heller ikke sikkert, det hvor du vil snakke om seksualitet til dine børn, de vil lytte. De vil altid lukke af, og de vil helst ikke høre det fra dig. Så det er en fordel, hvis skolen vil fortælle om det. Jo mere de bliver oplyst om seksualitet, jo nemmere vil de få det i deres liv. Når man kommer herop, så er det en stor chok for en fra din søn. Hvad er det, vi snakker om? Det kan vi ikke sidde og høre på. Det er noget, der foregår mellem manden og konen. Ingen gang børnene hører noget. Så det kan være rigtig, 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 rigtig svært. Når man har seksuel undervisning, der er ingen lærer, der nogensinde kunne finde på at gå ud og sige til sine elever, gå ud og prøv det. De gør det jo ikke sådan. De gør det på en måde sådan, at for det første, man skal lære om kroppen. For det andet, man skal lære at sige fra. Sygdomme er også gode ting at vide. Så der er en grund til, at det hedder seksuel undervisning, fordi man vil undervise børnene i at blive klogere på sex, i stedet for at gå ud og bare gøre det.